Vi er kommet tættere på. Jeg skulle måske lige sige, hvem vi er i dag. Dem, der arrangerer den her demonstration. Det er Københavns Forældreorganisation, lige herovre ved siden af. Det er LFS. Det er BUPL. Det er Socialpædagogerne. Det er FOA 1. Det er gårdmænd og sådan nogle ting. Og så er der flere. Så er der KLS, det er køkken- og rengøringsmedarbejdere, og så har vi også Kost- og Ernæringsforbundet med i dag. Så det er godt, at vi er i gang, og vi har også fundet på at produktudvikle vores demonstration en smule. Vi starter med børneunderholdning, som jeg har set, ved Trold og Tormod. Der skal danses og hoppes og hvad ved jeg. Tror jeg nok. Og som man kan se ude på pladsen, der er et rigtig godt banner, jeg har fået øje på. Vigt, du må ikke komme med til din fødselsdag. Så nu skal der gang i den. Nu kommer Trold og Tormod, og så kommer der lidt taler bagefter. Men først, Trold og Tormod, og de giver den gas. Har vi lyd? Yes. Goddag alle sammen. Det er rigtigt, hvad der bliver sagt. Vi skal give den gas. Men der er én ting, som vi mangler. Vi mangler at få børnene endnu tættere på. I en anelse for langt væk. Vi har meget brug for børn. Det er perfekt. Nej, hvor er det godt. Prøv lige at se. Det er rigtig godt. Det er der børnene skal være, fordi vi skal til at hoppe og danse. At hvis der er børn længere tilbage på pladsen, herude for eksempel, eller derovre, så må vi også få trække op. Der er jo ikke rigtig nogen, der kan komme til skade her, når der er så mange pædagoger til stede. Så altså, man skal ikke være bange for, at der sker børnene noget. Du mener, man kan altid blive trøstet? Man kan altid blive trøstet, for eksempel. Her, der kan man ikke gå ked af det rundt. Og jeg kan jo også se, at I er jo alle glade. Men vi skal i gang med at lave det, vi laver. Det er jo sådan, at vi har lavet et lille bitte orkester. Der er en guitarist, og det er faktisk den eneste musiker, der lige nu her i det her orkester. Så det er et lille orkester med en musiker. Men vores musiker, han hedder Trolle, så hvis I lige vil sige dags, Trolle. Stop der. Nej, på jeres venstre side på min højre, der står så min rigtig gode ven, og han hedder Tormod. Og tilsammen hedder vi så Trolle og Tormod. Og Tormod, han er lige i gang med at sige dag. Så den er klaret med det der med dag. Yes. Tormod, vi må i gang med noget musik. Så er en ting, vi har ordnet. Noget andet, vi skal ordne, det er, vi skal have noget musik. Det siger du også lige der. Ja. Men det er ikke noget helt almindelig musik, det er, vi bestemmer over jer musik. Ligesom de voksne altid bestemmer over børnene, sådan er det også hos os. Er det rigtigt? Bestemmer voksne altid over børnene? Ja! Sådan der. Så har vi lært jer det. Men i den her sang, der bestemmer vi heldigvis kun sjove ting. Og I skal gøre helt det samme som mig. Det bestemmer vi. Er I med på den? Er I med på den? Ja! Så skal vi bare have musikken, der kommer her. Han tænder fra vores musik. Og så gør I ligesom mig. Rejs dig nu op. Det ene ben. Hvor højt kan du løfte det andet ben? Hvor højt kan du løfte det ene ben? Hvor højt kan du løfte det andet ben? Kan du også tage på dit lår, mens du kører dig i dit hår? Kan du også tage på dit lår? Kan du også tage på dit lår, mens du kører dig i dit hår? Kan du også tage på dit lår? Rejs dig nu op. Hey!
din krop. Så laver vi luftgitar. Sting armen i luftgitar-position. Nu bliver det træk. Hold nu fast på dine baller, med dine barnaller. Hold nu fast på dine baller, ah yeah. Ja, hold nu fast på dine baller, med dine barnaller. Hold nu fast på dine baller, okay. Tag nu ballerne. Tag nu og klap, det er godt. Det lyder så godt. Tag nu og klap, det er godt. Ja, vi kommer vores baller. Det lyder så godt. Tag nu og klap, det er godt. Hold nu fast. Vi hopper hej, nu. For nu får du fred. Sæt dig nu ned. For nu får du fred. Tak for hopningen. Så kan vi